Emil, jeg er så spændt på den her episode. Det er jeg godt nok også. Men i hvert fald, velkommen til alle sammen. Det her, det er jo en speciel episode, som I kan fornemme. Og grunden til det er, at vi har en del at vise jer. Og det første er blandt andet, at vi vil give jer en gave. Og hvad er det, vi vil give væk, Emil? Jamen det er, nu tager jeg lige F1 fra og det der, sådan der. Det er sådan set noget i samarbejde med Freak og med Freaky Ville, at vi har tænkt os at give en matkemestdrank væk til jer derude, som er interesseret i det herinde på serveren. Og hvis der nu er nogen af jer, der ikke spiller herinde, så vil det også være en god ting, fordi at matkemestdrank er faktisk til en værdi af 200 kroner. Ja. Men den kan simpelthen joine fulde server blandt andet, og det er en masse, der er klaget over, at de kan joine, når serveren er fuld. Men det er en slags lille giveaway, kan man sige, så I kan gå ned i beskrivelsen, og så trykke på det link, der er øverst i beskrivelsen. Nu skaler jeg lige ned fra chatten her. Ja, så kan I trykke på det link, der er øverst i beskrivelsen, og så er der nogle krav for at deltage, og det er egentlig bare dem, man skal følge. Egentlig det ikke er, nogen krav, det er vist en eller to krav, og det er det. Ja, og det er egentlig meget simpelt og meget let. Vi føler, eller det er i hvert fald en meget simpel metode at lave giveaways på, så, men ja, det er, I kan også se, det er den rank, Emil han har ude i siden, der hvor der står rank. Ja, men vi har jo så fået YouTube-rank nu, det er jo det, som er mega nice. Ja. Det har jeg jo ikke set, men lige nu der er chatten disabled. Af en simpel grund, der er så mange online, og det skaber spam, så. Men yes. Hvad er det, vi står på i dag, Mikkel? Det er da vores lille park oven på vores kæmpe VIP-borg. Og vi kan lige hurtigt prøve at hoppe ned en gang. Ja, vi nu, hopper lige herned. Ja, nu er der lidt langt ned, kan man se. Vi kan lige prøve at hoppe herned. Sådan der. Ved du hvad, jeg hopper bare ned. Sådan der. Skal vi lige prøve at vende os om? Ja. Prøv at se en gang. Wum. Og der står T og J, hvilket jo står for Trier Gaming og Judex. Lige dernede. Her bruger Judex Gaming og Trier Gaming. Yes. Og vi har faktisk selv, eller Freak, han har faktisk bygget sådan, jeg tror han... Ja, pas på, Mikkel, kig bag dig. Jeg vil skyde på en 70% af det. Der blev jeg så lige nakket, men jeg vil skyde på en 70% af det. Og så har vi så bygget resten, og det er os, der har bygget toppen. Hvilket vil sige parken oven på huset, og så har vi bygget der, hvor der står T og J og så videre. Så vi har simpelthen været rigtig, rigtig godt i gang. Nu kan jeg se, at jeg bliver nakket igen og igen og igen. Ja, alt men skal jeg bare gå i gang med rundvisningen? Altså, vi starter med at komme ind her, og spillerne... Au, nu må han stoppe ham der. Spillerne, de kan ikke gå længere end, end hertil, anden blok her. Fordi der er sådan en slags border på, I kan prøve at se ham der. Han kan ikke gå længere. Det var ham, der slog mig ihjel. Ja, men man går ind ad dørene her, og så kommer man ind til, hvad kan man sige, garderoben. Hvor at der hænger nogle knærækker og til sko her, og så et lille maleri. Hvad laver du med? Ups, bare lige sat den igen. Sådan der. men ja, og så går vi hen her, der er toilettet. Man kan sådan sætte sig her i. Prøv lige at flytte dig, Mikkel. Man kan sådan lige sætte sig her i, og så kigge den der vej, og så lige tage F5 på, så sidder man i toilet. Og så lige, whoopty. og her der er Judex lille skammerkrog. Man kan næsten ikke engang komme herind. Kom, det er lige... faktisk, det er Judex' værelse. Sådan der, nu er jeg herinde. Det, vi driller ham lidt med det. Det er Judex' værelse, det der. Yeah. Det var faktisk Freak, der valgte at lave det. Skal vi starte op fra og så gå nedad, eller skal vi starte nedfra og så... Ja, jeg synes, vi starter helt nedfra. Okay, fordi at der er jo nemlig nogle trapper nedad her, eller nogle stiger, som fører ned til et enderum, faktisk. Nu kan vi lige... og det er her, hvor donationstingene ryger ned. Vi kan også godt, hvis I gerne vil have det, at vi kan sætte til Judex og til Trier Gaming, fordi der står heroppe, doner til Judex og doner til Trier Gaming. Men det tænker vi ikke, at det er et stort problem, fordi vi har cellen sammen. Men det er mega nice, og vi siger tak for donationerne, der allerede er kommet. Det er helt vildt fedt. Ja, og må jeg lige hurtigt vise, fordi Emil, prøv at se hernede. Sådan der, ja. Prøv at se hernede. Det her, det er jo, det er helt klart mit yndlingsrum i huset. Ja, 2 sekunder, jeg smider lige de her ting ud. Sådan der. Okay. Men det her, det er jo helt klart mit yndlingsrum i huset, fordi at det er jo her, hvor vi sidder og drøfter vigtige beslutninger. Mm. Så det er, hvis vi for eksempel engang vil prøve på at, hvad hedder det, riske alle vores ressourcer og prøve at komme ud af fængslet, så er det simpelthen her, hvor vi sidder og snakker med Judex om det, og sidder og,
og drøfter de vigtige beslutninger. Og planlægger vores plan om at slippe ud. Nemlig. Og ved siden af det, så har vi simpelthen et enchantment table her, hvor vi kan vælge at enchant vores ting. Gør dem endnu flottere. Det er rimelig fedt. Ja. Men herude, der er vores chatrum, chestrum, og vi har egentlig ikke lavet så meget mere ved det, end andet end der lige er blevet sorteret lidt op med mad og nogle forskellige ting, ressourcer og sådan noget. Og her der er Judex's poletter, som han har fået doneret. Og vi har selvfølgelig også nogen, der skal bruges i den her episode, ikke om Mikkel? Jo, og skal vi ikke lige hoppe op og kigge på den? Jo, vi skal lige hoppe længere ned. Ja, det er rigtigt. Her der er den ene farm i hvert fald, og hernede er den anden. Og vi kan jo lige starte med at hugge det, skal vi ikke lige det? Jo, det skal vi da. Første høst. Det kan godt være, at der var noget brød i kisten, men det er simpelthen fra donationskisten. Ja. Sådan der. Okay. Det gik godt. Ja, det kan også godt være, at det ser ud til, at der er, altså, der er rigtig, rigtig meget weed. Men vi er jo også tre personer, som bor i det her hus her altså, sammen. Ja, faktisk så havde vi mere weed i B-cellen, end der er her i A. Og her der er vi altså ikke kun to, der bor sammen, der bor Judix altså også. Så vi lagde mærke til, at der var nogen, der var rimelig sure over, at vi havde så meget weed. Men I skal også lige huske på, at vi faktisk er tre personer, der skal ligesom deles om det her. Så ja, der er jo friheden, som vi skal spare op til. Så det er jo ikke bare, at så høster vi og sælger og så videre. Vi skal jo spare sammen til noget. Og når vi er tre personer, der bor i den her celle her sammen, så vi har jo ikke engang sådan en farm der hver. Det har vi jo faktisk ikke. Nej. Så, men vi regner med, det går. Vi får jo en del brød i vores donationskiste. Så det er vi jo selvfølgelig ekstremt taknemmelige for. Sådan der. Så har jeg i hvert fald lige smidt midten. Så har vi 4,5 stak brød cirka. Ja. Så kan vi lige prøve at se her. Vi har også en guldpalet her i den her donationskiste. Den kan du lige smide op til vores. Ja, det gør jeg lige. Nej, jeg smider lige i den her fælles hernede. Åh ja, det kan du gøre. Så skal jeg lige prøve at se her. Vi kan lige lave en kiste, som er til fælles poletter, og så lige skrive et skilt med det, fordi at der er nogle gange, hvor vi får poletter doneret af folk, som står og dropper dem til os. For eksempel så har vi fået, hvad var det, 30 poletter af en, som hedder David.dk. Så ja, mange gange tak til ham. Ja, mange gange tak til ham, og ja, også en gut, der hedder Chris, han stod også og droppede en masse poletter til os, så det er super, super fedt, at de gider at gøre det. Fordi at det gør bare så meget hyggeligt, og hvis du lige prøver at komme op i mig, så kan jeg lige hurtigt vise, hvad jeg faktisk har vundet. Ja, jamen, jeg kommer op nu. Jeg skal bare lige skrive her. Fælles poletter fra donationer. Sådan der, så putter jeg den i. Prøv at se ned ved mine futter. Uha, jamen det er det samme med mig, jeg har også nogle små gule og røde prikker. Det er simpelthen noget, man kan vinde i der ved, hvad hedder det, casino? Ja, danske spil. Det er simpelthen noget, man kan vinde derovre, og det er super fedt. Så kan man rende rundt med dem. Det er helt rigtigt, men skal vi prøve at bevæge os opad? Yes. Der var du. I så jo stueetagen og kælderen og så videre, men nu kommer vi op til, hvad kan man kalde det, mig og Mikkels etage. Ja, og her er vores soveværelse for det første. Og vi kan lige hurtigt prøve at se i vores kister. Ja, noget som altså, vi blandt andet skal have fyret lidt af i dag. Hvad? Og nedenunder der, der har vi der altså er der også en masse ting, som vi blandt andet har fået doneret ved, at folk dropper til os. Og det er vi virkelig taknemmelige for. Tusind tak. Jeg tænker på, om vi ikke skal gøre sådan her. Nå nej, så kan vi ikke komme ud. Skal vi så hugge det her glas af? Sådan der. Ja. Sådan der, ja. Det er en god idé. Så kan jeg lige tage de poletter herfra og putte op i den her kiste også. Yes, nu skal jeg lige hurtigt se her. Sådan der. Sådan der, ja. Okay, super. Og så har du sikkert også læst skiltet, Emil. Ja. Træernes hyggekrog. Og vi har dobbeltseng, så det er super hyggeligt. Vi har endda også vores eget køkken. Yes, vi har vores egen ovn her, vi har vores eget køleskab. Så det er super hyggeligt. Samtidig med det, så har vi en lille plads der, hvor man kan sidde og nyde kaffen. Sidde og kigge ud over prison. Ja, men nu skal vi lige prøve at se her, fordi det her gulv har jeg sgu ikke set før. Har du ikke det? Nej. Nå. Men nu kommer det meget spændende, og I så det jo i starten. Og der står, vil du nyde luften?
Men det her, det så I jo i starten, og nu får jeg lige et bedre udkig på, hvad det egentlig er. Det her, det er vores udendørs have, kan man sige, hvor vi kan stå og fiske lidt. Og til jer skarpe seere, der kan huske noget fra Cassiopeia, nu kan jeg lige tage den her. Så er Alfred simpelthen kommet tilbage. Så er Alfred altså kommet tilbage i vores lille pool her. Så velkommen til Alfred. Skriv hashtag velkommen til Alfred. Ej, I kan skrive velkommen til Alfred eller sådan noget. I må lige sætte om, hvad I vil skrive i hvert fald. Ja, så giveawayen, den ligger stadigvæk nede i beskrivelsen. Men så kan vi stå her og fiske. Du kan lige prøve at tage den, Mikkel. Hov. Det er en fiskestang med lure 2. Så kan vi bare stå og fisk. Men ja, det er super fedt, at vi kan have vores egen fiskesø her, hvor vi kan stå og fiske. Så ja, her bruger vi meget tid sammen, hvor vi sidder derovre på bænken og så videre, som jeg gjorde i starten. Så ja, nu kan jeg se, at der ikke er rigtig nogen fisk, der har over på krogen. Alfred skal i hvert fald ikke hoppe på krogen. Jeg gider ikke at ende med ham i min lomme. Buha. Men jeg tror godt, du kan droppe fiskestangen igen nu, fordi at vi har andre sager at se til. Ja, jeg lægger lige kisten over. Sådan fordi der. Fordi at vi har jo nemlig noget, hvad hedder de? Vi kan lige prøve at gå ned og kigge på det, fordi jeg havde en plan for den her episode også. Vi har nogle poletter. Hov. Ja, men det synes jeg, vi fyrer af lige om lidt. Vi har nemlig de her sådan ting hernede. Nu skal jeg lige prøve at se her. Fordi vi har de ting her, som hedder Netherwart. Og vi skal finde noget soul sand til dem. Og jeg ved lige præcis, hvor der er soul sand. Skal vi så ikke bare løbe derhen? Kom. Ja, så kan vi lige prøve at løbe derhen. Fordi at det er noget med, at der er i PvP-minen. Og lige pt, så er der faktisk ikke nogen i PvP-minen. Jeg kan lige prøve at lægge seeds og sådan noget tilbage her. Ja, selvfølgelig. Jeg tager lige hurtigt en pickaxe på mig, så jeg er klar, hvis det nu er, at der er nogen, der vælger angreb. Sådan her. Super duper. Okay, så kan vi også samtidig med lige løbe rundt og vise. Jamen, det gjorde vi jo i første episode. Åh, ja, det er rigtigt. Black Market, skal det lige siges, det er lige herover. Lige derover et sted. Ja. Ja. Nej, det er derover et eller andet sted. Ja, det er lige derover. Au, au, au. Løb. Skal vi bare skynde os. Okay, så er det ikke... Hvor er PvP-minen egentlig henne? Au, den gjorde ondt, den der. Skal vi lige prøve at se, om vi kan kigge bag os. Uha, der er nogen efter mig. Løb! Ja, efter dig. Jeg er lige død. Åh nej, jeg vil ikke dø. Sådan der. Er det bare henne ved der fiskedammen og sådan noget? Ja, det er det. Åh nej, okay. Der kommer en der. Uha, jeg kunne lige se partiklerne. Hej lille skid. Hej med dig. Okay, jeg er også på vej derhen. Ej, hvor smukt, så kommer lige med noget Netherwart. Det er faktisk lige det, vi skal... Det er en god sammenhængning. Men lad os lige prøve at se her, fordi at... Advarsel, PvP efter det røde uld. Og herinde, der er der Soul Sand, kan du se? Ah, det er Niklas. Uha, hej Niklas. Det er en gut, som har doneret rigtig mange ting til os. Du må have mange gange tak, Niklas. Men lad os se, om vi kan få hugget noget af det her Soul Sand her. Ja. Skal vi bare vende tilbage, når vi har fået hugget en del? Ja, det synes jeg. Uha, det var godt nok tæt på, at vi blev slået ihjel derinde. Ja, der er jo, det er jo PvP, der er bagefter her. Ja. Og det er en smule mærkeligt, at der er PvP i minerne, så man ikke rigtig kan mine i fred. Men på den anden side, så er det også fedt nok. Så kan vi jo også få slagtet nogle gutter imens. Mm. Men så var vi meget heldige, at der var den der seje mig 21, som ligesom kunne hjælpe os lidt. Det kan være, at han vil følge os hen til vores egen celleprogram. Ja, det kan være. Så nu skal vi bare løbe tilbage. Jeg kan lige prøve at trykke F5 en gang her, så vi lige kan se. Ham der hunden der, han gør gerne slå på os inde i PvP-minen, så vi skal lige passe på ham. Ja, jeg ved ikke, hvor meget soul sand du har. Jeg har 8 stykker, og du har 9 stykker, så vidt jeg kan huske. Har du? Ja, jeg har 9 stykker, det har jeg fortalt til dig. Super. Jeg kunne bare ikke huske, hvor meget der. Der er endda også en vagt henne. Dejligt, dejligt. Sådan der, så skal vi jo egentlig bare få sat den op. Og jeg kan huske, at Judex han sagde noget om, at vi gerne lige måtte fjerne sådan en lille bitte, et lille hjørne af hvad hedder det stedet her. Hov, har du glemt at sætte seeds? Nej. Nej. Eller jo, det tror jeg. Jamen, ved du hvad? Skal vi ikke bare sætte det op herhen? Jo, det tænker jeg. Og vi kan godt sætte det sådan her, ikke? Kan vi ikke det? Jo, vi sætter det sådan her, det synes jeg. Sådan der. Og lige sådan der. Det ser fedt ud.
Jeg tænker lige, at det her, det er sådan der, og... Ej, øv, så har vi bare en tilbage. Nå, den gemmer vi. Okay, så sætter du den bare derpå. Og selvfølgelig så skal vi nok have lava herhenne på et eller andet tidspunkt. Det vil jo gøre sådan, så det går hurtigere. Men indtil videre, så har vi lavet det der, og jeg er fint tilfreds med det. Ja, lava det gør jo sådan, så netovers, det går hurtigere. Er du sikker? Yes. Nå, jeg tager lige noget kylling her. Vi har fået rimelig meget kylling doneret, så det er jo mega nice. Og så skal vi også lige have noget seeds og lige gro det hernede. Ja, vi skal lige hurtigt have noget seeds. Kan du lige droppe noget til dig, til mig? Ja. Jeg går lige op efter en lille hoe. Thank you. Det var så lidt. Går jeg lige op efter sådan en lille hødimt. Hvad man nu kan kalde. Yes. Skal lige se her. Jeg havde ikke nok seeds. Hvor er der sådan en hødimt? Der er ikke en her i donationerne, eller? Så bliver jeg nødt til lige at lave en ud af træ. Det er i orden. Jeg forstår ikke rigtig forskellen mellem de to der. Eller ikke mellem de to, men mellem sten og træ og jern og diamant osv. Jeg ved godt, at de holder længere tid, men så er det jo nemmere bare lige at lave sådan 5 træ-pose. Ja, lige præcis. Og så lad være med at bruge 2 diamanter. Det er jo dumt. Ja. Det er lidt dumt. De burde have lavet et eller andet med, at det så også havde mere damage, hvis man slog eller sådan noget. Men de har jo overhovedet ikke noget damage overhovedet. Så... Jeg flytter lige den her op, sådan der. Emil. Solsand, ja hvad? Jeg har jo noget at vise dig, fordi mig og Judex, vi havde det rigtig, rigtig hyggeligt med at pynte herinde, og jeg ved ikke, hvad du synes. Før der var der hvide blomster i de her krukke her. Ja, jeg kigger lige. Sådan der. Tak, tak. Før der var der hvide blomster i de krukker her, ja. Og så ændrede jeg det altså til blå. Jeg ved ikke, hvad du synes. Jamen, det ser jo helt vildt fedt ud, faktisk, fordi at den blå farve, der er der... Den giver ligesom en lille kontrast. Det var noget andet, hvis det var hvid op mod hvid væg, jo. Ja. Men det var også, altså ingen tvivl om, at det også var fedt, det Julex han gjorde. Men jeg synes bare, at altså, det er også fordi, det er min yndlingsblomster, dem der. Ja. Men skal vi prøve at gå op og kigge på de der sådan poletter? Det synes jeg da i hvert fald, vi skal. Vi skal da hen og fyre nogle af dem af. Så jeg tænker, lidt, at... vi tager en diamant polet hver. Yes. Det er, her i A, der er det sådan, at der er PvP nede... altså inde i, hvad hedder det nu, inde i danske spil, og det er lidt åndssvagt, synes jeg, men ja, det er rimelig irriterende, men 2 sekunder, Emil, jeg skal lige hurtigt smide min en masse af mine kyllinger og så videre, sådan der. Er du klar? Er du på vej? Jamen, jeg står lige her, og vi skal bare skynde os og klikke på på den ting, vi gerne vil ligesom indløse. Ja, fordi ellers så ender det med, hvis vi tager for lang tid om det, så er der altså en, der står og dræber os, mens vi har den der i hænderne. Så vi skal bare skynde os ind og klikke, og det kan godt være, at vi dør nu. Det gør vi sikkert. Ja, jeg fik ikke nogen ting, og jeg døde. Jeg fik Particle Heart. Skal vi lige prøve at kigge på den? Det er da den, jeg har. Sådan der, nu kan I se nede ved mine fødder, at der sker en masse dramatiske ting. Lad os lige prøve at gå hen i hjørnet. Sådan der. Og så kan vi prøve at kigge nu, når jeg skriver P. Hard. Hvad sker der så? Nej, nu skal jeg lige pay skal lige, off, og så ja. Gør p hard. Sådan der. Hvad er det? I love you all. Men problemet med det der, det er bare, at det fylder ekstremt meget, og hvis du kravler ned ad en stige eller sådan noget, så får du det hele i ansigtet. Ja, så jeg skal nok lige... Jeg synes, du skal tage det andet på igen, det er så meget fedt. Redstone. Sådan der. Super duper. Men skal vi ikke bare... hop tilbage til vores celle, fordi der er vist også noget med, at vi skal give en gave til en af vores naboer. Jo, det er helt rigtigt. Yes. Og det, man kan sige, det er en omvendt indflyttergave, fordi at vi er jo nemlig flyttet ind som nye medlemmer i A. Og den her borg, den er også helt ny til os. Men ja. Der er jo nogen over på den anden side derovre, hvis I kender dem, som har boet her i lidt længere tid. Og vi skal jo selvfølgelig lige komme over og sige, hvad så, jeres bedste naboer er tilbage? Ja, altså nu tænker jeg lidt, at vi kunne jo vælge at gøre det til Kovatis og Saki. Ja, lige præcis. Fordi det var jo dem, der var vores tidligere nabo. Skal vi prøve at tage nogle diamanter med? Og, ja. Og noget brød. Og ikke nogen af vores poletter, det synes jeg ikke, de fortjener. De kaldte jo også for fattige og sådan noget. Ja, lige præcis. Det kan vi ikke have. Og så kan vi give dem en emeraldblok. Det synes jeg. Okay. Sådan der.
Og så lige en masse kylling. Yes. Sådan der, har du noget træ med? Nej, okay, jeg, jeg tager noget træ med. Sådan der, super. Har du så, et skilt med? Nej, ved du hvad, jeg tager også lige noget træ med, sådan der. Super. Jeg tager også lige svært på mig, hvis det nu er, at der er nogen, der begynder at skulle synes, det var sjovt at slå os ihjel derhenne. Sådan der. Okay, så, super. Er vi klar til at gå derud af? Go, go, go. Og det er sådan, at de ligger faktisk lige herovre til højre for os. Vi kan allerede eller se til borgen. Venstre. Ja, til venstre. Så det er lidt sjovt, at det derovre... Nej. Det kan, også godt, det kan også godt være, at vi skal vælge at give den til... til den mandige elg og værsinger. Ja, det kunne være. Skal vi gøre det? Ja. Det er simpelthen deres celle, der er lige her. Eller deres hus. Sådan der. Hva? Pink gulv. Jamen, har du set det her? Det er sikkert... det er sikkert værsinger, eller... Jo, det er sikkert værsinger, der har fundet for det. Skal vi har lige noget kylling. Noget kylling? Jeg har i hvert fald noget kylling. Kan du lige give mig det? Så er du mega sød. Okay. Værsgo, der får du en masse der. Okay, hvor skal vi sætte den henne? Skal vi sætte den lige her? Ja, det synes jeg. Eller måske lige her. Lige her. Hej med dig. Røben Mefferson McBakerton 3. Okay, vi sætter den lige her. Ja. Og... Og jeg laver kisten, jeg laver kisten. Ja, jeg går lige op og... Er der en crafting table heroppe? Næ. Ej, hvor dårligt. Puh, HDMI og værsinger. Nu prøver vi lige at gå herned. Der er sikkert noget. Hov, der er ved server lag. Det er der ikke for mig, da. Det gjorde lidt ondt i øjnene, det der. Sådan der. Så laver jeg lige et skilt. Jeg har lavet skiltene. Jamen, har du også lavet en kist? Ja. Okay. Så følger jeg jo bare efter dig. Sådan der. Har du sat den der? Super. Skal jeg bare skrive skiltet? Ja, det gør du. Okay, så skriver jeg her ved siden af. Hejsa. Med jer. vi er lige flyttet ind i omegnen. Hvordan er det? Vi er lige flyttet ind i området. Og ville lige smutte. Nå, og vil lige forbi. Hejsa, vi er lige smuttet, eller vi er lige flyttet ind i området, og vil lige forbi. Og så skriv lige deroppe. Med en omvendt indflyttergave. Indflyttergave. Og vil du være på... Høj, nej, Røben Møffersen McBakerton 3. Du har bare fortalt til dem, hvad der er sket. Sådan der. Skal vi lige se. Men omvendt indflyttergave, træerne. Super perfekt. Og du kan lige prøve at kigge herinde en gang. Ja, og så kan vi da lige hurtigt gøre sådan her. Kylling. Yes. Tak. Nej, det skulle der i jo. Nej, det, ellers så ser det helt forfærdeligt ud. Okay, så gør vi bare sådan her. Super. Så hopper vi bare lige op igen, kom. Yes. Og op igen, men jeg synes altså, deres selv den er sådan okay stor. Ja, det synes jeg også, hvis man tænker i forhold til vores i hvert fald. Ja. Sådan her. Yes, men man kan da sige, at de også har brug for det, fordi at de har jo... Men man kunne se de, altså... Værsinger, han går der i hvert fald meget op i grise. Mm. Så han skal da have plads til sin... Til sin dyr. Ja. Og det samme med den mand, det er jo. Ja, han er jo også, han skal jo have plads til sin, til sin, ja, behov. Hej med dig, fedt og guf. Når nu han er en elg. Ja, men med det på hjertet, at vi lige fik givet dem en gave, og at vi lige fik sagt hej til den her celle her, og nej, vi kan lige gå ned med nogle flere diamantpoletter. Vi kan lige gå ned med en til, og så kan vi slutte af dernede. Ah ja, okay. Og så har vi også fået fortalt omkring giveawayen, som I kan deltage i for at vinde en matchemestrand.
Ja, og den er jo som sagt nede i beskrivelsen. Bare så klik ind på det link, der er dernede. Yes. Så okay, nu er det her, hvor det bliver intenst. Ja, det er det. Er vi klar? Og vi skal bare skynde os hen og højreklik. Hej med dig, fedt og guf. Han er vist en, der er ivrig for at slå os ihjel. Sådan der, jeg klikkede. Ja, yeah, det gør jeg også. Vi skynder os lige lidt der. Nå, jeg fik vist ikke det vildeste. Hvad fik jeg? Jeg vandt ingenting. Det skal ikke to gange for mig nu. Hvad fik jeg? Jeg vandt 19.500, det står nede i chatten. Okay, hvor mange penge har du så nu? 299.000. Okay. Så det er jo faktisk gået rimelig stærkt alligevel, altså. Hvis man tænker på det. De poletter, der er herinde, dem får man rimelig meget for. Så men jeg tror, at vi slutter af op i vores oase heroppe. Ja, vi har vores egen lille park, hvor vi kan nyde livet sammen her med Judex. Ja, så bare kan jeg lige smule af herinde. Nej. Vi siger tusind tak, fordi at I gad at se med, og I må lige undskylde jer, har den her hat på. Jeg synes, den er så cute. Ja, Emil han har ikke formået at få den af siden sidste gang. Men ja, I skal have super mange gange. Tak fordi I gad at se med. Husk at deltage i giveawayen, så kan I være heldige at vinde samme rank som mig, Emil har, Matt Kemes rank. Og ja, bare så gå ind på linket, og så bare følg instruktionerne derinde. Så sker der sager. Det vi har valgt at gøre det anderledes den her gang, fordi vi har set lidt nogle andre bruge det link og sådan noget til giveaways, så det synes vi faktisk var rimelig, rimelig useful, og så vil vi lige bruge det. Ja, så, men ellers så må I huske at smide en like, hvis det var I nød den her video, og hvis I ikke nød den, så husk at skrive overfor nede i kommentarfeltet, så kan vi tage det til os, og forbedre det til næste video. Ja. Så, men ja, husk at se med i næste video også, og så subscribe, hvis I ikke har gjort det, og så ses vi ellers i næste video. Kan du sige farvel, Alfred? Vi ses. Hej hej. Hej.